Her ser du et kompas. På et kompas kan du til enhver tid læse retningerne nord og syd, fordi kompasnålen altid peger i disse to retninger. Det fandt kineserne ud af for små 1000 år siden, og europæerne begyndte at navigere efter det på havet i 1200-tallet. Årsagen finder vi i jordkloden, der har to magnetiske poler, der er så kraftige, at de kan påvirke kompasnålen over hele jorden. Nu til en kort gennemgang af de vigtige elementer i et kompas. Bunden af kompasset er oftest af gennemsigtig plastik og kaldes kompaslinealen. Den har flere hjælpestreger, der er parallelle med de længste af siderne, samt en marchpil i midten, der markerer den retning, kompasset skal vise. Kompashuset er monteret i den ene ende af kompaslinealen og er gennemsigtig. Det kan drejes inde i en rund skala, der viser kompassets 360 grader. Tidligere benyttede spejdere ofte en skala, der gik til 400 grader. I bunden af kompashuset er der tegnet hjælpelinjer, der passer med kompasnålens bredde. I midten af disse linjer er nordpilen angivet. Kompashuset er væskefyldt for at gøre kompasnålens bevægelser rolige og træge. Kompasnålen er en magnetisk flad nål, der balancerer på en lille kort nål. Den er rød i den ene ende og hvid i den anden. Den røde ende vil altid pege mod nord, når kompasset ligger vandret, så frem der ikke er jern i nærheden, der kan påvirke det. Der findes mange kort i verden. Verdenskort, spillekort, rejsekort, dankort, Pokémon-kort, kaffekort og bykort. Her er et orienteringskort udgivet af Dansk Orienteringsforbund. Et orienteringskort er mere detaljeret end andre kort i form af flere signaturer, både store og som små, f.eks. sten. Målestok. Målestoksforholdet angiver, hvor meget 1 cm på kortet svarer til i virkeligheden. På dette kort svarer 1 cm til 10.000 cm. Ækvidistancen er det interval, der er mellem højdekurverne på et landkort. På dette kort er ækvidistancen 5 meter, det vil sige, at der er 5 meters højdeforskel mellem hver linje. Jo tættere linjerne er, desto stejlere er det, og her er der rigtig stejl. Når du ser på et kort, så fortæller det dig rigtig meget om hver eneste lille plet. Du kan se, hvilken type beplantning det er. Take 2. Når du ser på et kort, så fortæller det dig rigtig meget om hver eneste lille. Take 4. 5. Når du ser på et kort, så fortæller det dig rigtig meget om hver eneste lille plet. Du kan se. Take 10. Take 14. Take 16. Når du ser på et kort, så fortæller det dig rigtig meget om hver eneste lille plet. Du kan se, hvilken type. Take 17. Når du ser på et kort, så fortæller det dig rigtig meget om hver eneste lille plet. Du kan se, hvilken type beplantning det er. Løvskov, nåleskov, nålekrat eller hede. Du kan se terrænets beskaffenhed. Er det eng, mose, marker eller bebygget område. Du kan se markante terrængenstande, som f.eks. grusgrave, kirker, kæmpehøje og møller. Ja, selv en ruin eller et levende hegn kan du lokalisere. Og ikke mindst er der vejene. De markeres i forhold til deres bredde og betydning for trafikken. Det kan godt betale sig at lære nogle af signaturerne udenad. Det sætter dig i stand til at læse et kort meget godt. Her ser vi nogle af de signaturforklaringer, man støder oftest på ved hjælp. Her ser man nogle af de mest benyttede signaturforklaringer. Bygninger, gennemskæring og dæmning, jernbane, motorvej, landevej, bivej, markvej, vandløb med bro, dige, løvskov, granskov, terrængenstande,
vindmølle, kirke og kæmpehøj, sø og mose, bakke eller høj. Gode råd fra BS. Nu tænker du sikkert, nej, hvad gør man uden kompas? Hvis du mister dit kompas, frygt ej, siger BS. Solen står nemlig op hver dag. Den står op i øst og går ned i vest. Hvis du farer vild, gå da tilbage til det sidst kendte sted. Gode råd fra BS. Nu tænker du sikkert, hvad gør jeg, hvis jeg ikke har noget kompas? Hvis du mister dit kompas, frygt ej, siger BS. Solen står op hver dag. Den står op i øst og går ned i vest. Hvis du farer vild, gå tilbage til det sidst kendte sted. Tag kortet frem og dit kompas og prøv igen. God tur. God tur!